Jeg vil nu vise, hvordan vi ganger et tocifret med et tocifret tal. Og det gør vi sådan, at vi kigger på det første tal. Det er delt op i 1 og 30. Så jeg skriver 1 2 gange, og jeg skriver 30 2 gange. 1 skal ganges med 7, og 1 skal ganges med 50. Fordi det andet tal er 7 og 50. Det samme skal 30, det skal ganges med 7 og 50. Det er altså 4 rimelig nemme gangestykker, som det bliver delt op i. Jeg laver en hjælpelinje ude til højre, og en resultatlinje nede i bunden. 2 streger naturligvis, det er der facit kommer. 1 gange 7, 7. 1 gange 50 er 50. Her bliver det svært, så jeg flytter nullet herover. Og så siger jeg 3 gange 7 giver 21. Her har jeg 2 nuller, dem flytter jeg over med det samme. Og så siger jeg 3 gange 5, det giver 15. Læg mærke til, at jeg bruger et tern til 1'er, et tern til 10'er, et tern til 100'er og et tern til 1000'er. Nu lægger jeg så alle tal sammen. 7 plus 0 plus 0 plus 0 giver 7. 5 plus 1 plus 0 giver 6. 2 og 5 giver 7. Og ingenting plus 1 giver 1. Resultatet er 1767. Et lille punktum mellem 100 og 1000 gør det noget nemmere for de fleste at læse tallet op. 1767. God fornøjelse.